Nu er det altså snart jul, og det her det er sidste omgang Ultranyt i år. Så senere kigger vi da lige tilbage på året, der er gået sammen med Ultrapanelet. Det skete i sommer. Der var en bold involveret. Og der var stor fest i Danmark, og det her det gik faktisk virkelig godt for os. Men først lige en enkelt kort nyhed. For hende her, Inger Støjberg, er ikke længere medlem af Folketinget. Det bestemte de andre politikere i går. 98 for, 18 imod. Inger Støjberg fik for halvanden uge siden en dom på 60 dages fængsel, fordi hun som minister ulovligt adskilte asylpar. Og nu har et flertal i Folketinget erklæret hende uværdig, og altså stemt hende ud af Folketinget. Inger Støjberg, hun kan dog stadig stille op til næste folketingsvalg, hvis hun har lyst. Så kommer jeg ikke til at sige så meget. Hvad prøver du i dag, Inger Støjberg? Så skal vi se tilbage på 2021. Det startede jo i 2020. Ja, vi kan heller ikke komme udenom corona i år. I løbet af foråret kunne vi igen give et kram. I kom tilbage i skole. Det kommer til at blive en virkelig god dag. Og Danmark åbnede op igen. Og der er flere og flere, der fik sprøjtet den her ting ind i armen. Ja, der kom godt gang i sprøjterne i 2021. Over 4 millioner danskere smørede ærmerne op og takkede ja til coronavaccinen. Nogle før, der var imod, og mange, der var før. Men de seneste måneder er mange igen blevet syge af corona, og flere af coronareglerne er tilbage. Og I nåede også at blive sendt hjem igen inden jul. I skal være derhjemme de sidste skoledage inden jul. Så hopper vi til et noget federe minde fra 2021. Det er jo vildt, de nåede så langt. Ja, selvfølgelig EM i fodbold. Hvor jeg blev ekstra stolt over min landsholdstrøje. For i sommer skrålede, hæppede og hoppede det meste af Danmark. Og det danske herrelandshold kæmpede sig helt til EM-semifinalen. Som vi dog tabte til England. Det var lidt ærgerligt, men jeg synes, det var flot. EM vil også behuske for den frygtelige start med Christian Eriksens hjertestop på banen. Men heldigvis er han på toppen igen. Og landsholdet er klar til revanche til VM næste år. Og så havde vi også lige et kommunalvalg i år. Så erklærer jeg valget for åbent. Og Inge blev borgmesteren af Ultra. Inge! Og når ja, Joe Biden blev præsident i USA. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Her i Danmark var der stor debat om 19 børn, der kom hjem fra fangelejre i Syrien med deres mødre. Og så snakkede rigtig mange om en helt særlig serie med nogle helt særlige lege i. Men der var også triste stunder i år. For vi mistede en, som rigtig mange følte, de kendte, nemlig YouTuberen Albert Dyrlund. Hej alle sammen. Kære alle sammen. Hej alle sammen. Jeg har haft det vildeste 2021. Hvis jeg skal kigge tilbage på 2021, så har det været et dejligt år. Selvom vi ikke er sluppet helt fri fra coronaen, så fik vi da en dejlig lang sommerferie. Jeg ved godt, der også i år har været rigtig mange ting, der har været besværlige. Og jeg må bare sige, at danske børn og unge, hold nu fast, hvor er I gode til at hjælpe til i en rigtig, rigtig svær situation. Vi håber, at I også har haft en dejlig december indtil videre. På trods af, at I blev sendt hjem lidt tidligere. Hvad er det her for en baggrund? I skal nemlig lige se mine perlefigurer. Ja, de står herovre. Ja, ja. Jeg håber, I får lavet nogle perler og får set noget ultranyt. Her kommer baggrundsmusikken. Jumbo Bounce, Jumbo Bounce. Jeg håber virkelig, at I har en dejlig jul for at se en masse YouTube for nyt tiden, fordi det er hjerternes fest, og man skal virkelig huske at nyde tiden med familien. Jeg håber, baggrundsmusikken var god. I skal gøre jeres ting, I skal arbejde for det, og lad være med at gå op i, hvad nogen andre tænker. Jeg ønsker jer alle en rigtig glædelig jul og godt nytår. Hvis du også sidder med den følelse, at julen måske ikke er så sjov i år, så bare vær klar over, at den følelse, den er du ikke alene med. I er træt af corona. Jeg er træt af corona. Det er vi alle sammen. Men vi bliver nødt til at komme igennem den her vinter også. Så tak for hjælpen. Tak for indsatsen. Rigtig, rigtig god jul. Og et godt nytår. Oh, sig lige til mig, hvis I får nogle gode gaver. Glædelig jul til alle herfra. Danish Tiny Kitchen. Glædelig jul! Woo! Adios! Alle de her søde ord, de får mig altså til at savne en, som jeg har brugt rigtig meget tid med i år. Det er selvfølgelig Jonas. Jeg ringer også lige til ham og giver ham en lille hilsen. Hej Jonas. Hej Kim. Jeg vil bare lige ønske dig et glædeligt jul og spørge, om du nyder at have lidt juleferie. Ja, det gør jeg. Det er enormt dejligt, det må jeg bare sige. Jonas, ja. Jeg tænker på en ting, vi lige skal have afsluttet, inden det bliver den 24. december. Og det er jo, at vi er i gang med sådan en lille Wabageddon Challenge. Og jeg skal bare lige høre, hvad er status for dig?
Hvordan går det? Jamen altså, først vil jeg lige sige, at jeg har aldrig hørt Last Christmas så lidt i juletiden. Altså, det har jeg aldrig nogensinde gjort. Men her forleden, da jeg var ude og køre bil, der hørte jeg et lille my af sangen. Og da det kom på, så skyndte jeg mig at skifte væk. Men altså, det er det eneste, jeg har hørt. Jeg var ude at spise med min far, og så kommer den på i sådan højtalerne derinde. Og der kan man ikke gøre noget. Man kan ikke bare forlade stedet. Så jeg holder mig for begge ørerne, og det synes jeg faktisk var en glimrende taktik. Men jamen, altså, ja, skal vi ikke bare blive enige om, at der ikke er nogen af os, der har klaret den 100%? Jo, wow. Den er så svær. Det er en vanvittig svær challenge, vil jeg bare lige sige. Men Jonas, skal vi ønske glædelig jul og godt nytår til alle, der har set med i år? Rigtig god jul og godt nytår derude. Og vi ses jo i det nye år, og jeg glæder mig. Jeg vil bare gerne sige det samme som Jonas. Glædelig jul, godt nytår. Tak for et dejligt år. Vi ses.